Nice. Er det nok? Nej, Leif. Ikke selv lov det. Du har jo taget ud din fucking app. Ja. Det er ikke det, du skal. Og vi har rigtig meget slik, ja. I kan se. Der er pænvis. Okay, vi begynder med første runde. Vi har 5 forsøg hver. Og får et stykke slik hver gang. Så jeg starter. Et stykke slik. Vi lægger den lige ved siden af. Yes. Fuck. Go. Jeg vil have noget slik. Ikke det meget. 3. Jeg har fået 3. Yes. Jeg har fået 2 stykker slik. Bum. Ja, det var vundet. Sidste. Pis. Jeg vil gerne have dit første slik. Den får du ikke engang. Så yes. Jeg vinder her. Yes. Okay. Anden runde, hvor det er meget lavt mod den. Så vi starter. Lad os starte. Vi har 5 forsøg hver igen. Ja. Så jeg starter. Slik. Intet slik. Siger bare, jeg er ikke god. Slik. Noah. Intet slik. Emily, kan du gøre noget? Nej. Leif. Noah. Lennarten. Kør for det dårligt. Leif. Nej, han er ringen. Den nu. Nøj. Leif, jeg forsøger. Lennarten ikke. Kan Noah gøre det til 3 stykker slik? Nej. Kan Leif få et tredje slik? Nej. Yes. Ja. Det er ham til tredje runde, hvor det er mig mod Leif. Og jeg kender ham for Henning, så ja. Og det er swinning. Ja. 3. Yes. Første forsøg, fordi hun rammer. Og han lander den. Slik til palmen. Lad os se min syge skills. Leif. Han lander den ikke. Selv ikke, fordi han er særlig god. Palmen. Han lander den heller ikke. Og Leif lander den. Lad mig dæbe det kiksu. Ligesom dit ansigt. Det er palmen. Palmen lander den ikke. Det var et stykke slik, Leif. Og Leif lander den. Hvad bag med det der? Nej. Og palmen lander den. Det er ikke sjovt. Sådan der. Det er fælde forsøg nu. Skud ud til Selina, som der ikke kan tælle. Til tysk. Jeg forsøger til Kan Leif. ikke engang... Kan du ikke tælle til tysk? Hvad? Det er det, du lige sagde. Ja, Kom. Nå, okay, det kan Nå, hvor Nu er god. det sidste forsøg til os begge. Ja. Nej. Og palmen sådan rammer. Okay. Palmen har vundet her. Nej, det står 3-1. Ja, 3-2. Ja. Det skal jeg ramme. På grund af iskold. Nå. Så rammer sikkert glasset den lille pusse. Du rammer glasset, hvor jeg får en smarte. Okay. Se mine skills. Alle brænder ikke. Palmen vinder. Så velkommen til fjerde runde. Og meget mod palmen igen. Så jeg starter. Anna. Du er dårligt. Et stykke slet til Nora. Så er det film. Film. Nej. Philip han rammer ikke. Men det gør Nora ikke. Og det gør Philip ikke. Det gør Noah. Og det gør Nora ikke. Og det gør Philip heller ikke. Jeg sagde jo, han gjorde. Og jeg stod 2 stykker til Philip. Nu skal den finde, hvis han ikke kan tabe. Nej. Så gør det for mig så med dig. Sidste til SB. Ja, det sidste, ja. Okay. Nej! Ui. Yes. Nå, jeg vandt. Jeg vandt. Ja. Se, guys. 5. runde. Yes, vi starter nu. Jeg starter. Hvor er grimme, og så flytter det. Ja. Ja, begynd nu. Ja, ja. Begynd. Yes. Tak for det. Men må det ikke få noget slik. Jeg er iskold, så jeg var den her. Og det var du 5 minutter. Du ramte din egen pæp. Hvis du havde skudt Pepsi ned, havde jeg fucking dræbt dig, men så har jeg sat katten efter dig. Han lander den. Et slik nu. Har ikke nogen Leif. Pas på Pepsi'en, ja. Flot Leif. Er du klar?
Jeg forsøger, kom nu. Fjerde forsøg. Nora, vs mig. Stort til Jeg gør mig. det bare. Det er Leifs fjerde forsøg nu på den her. Easy. De femte forsøg nu. Til Nora. Ja, han lander den. Så hvis Leif han... Hvis det er uafgjort. Hvis det ender uafgjort, så skal vi i sådan def. Nej, Leif han taber igen. Velkommen til 6. runde. Nå, jeg begyndt. Nå, okay. Mig versus Leif. Også fordi jeg vinder selvfølgelig. Ja, vi havde jo tekniske problemer, så vi har ikke mere lært, så vi starter Kæft til mig. Vi havde ikke mere læreplads, så vi starter lige forfra. Ja, okay. For anden runde. Nå, skal sidste Og pan for et stykke slik! Som vi ikke har taget væk nu. Så vil jeg tage væk nu. Det er lige meget. Ja. Vi tager... Vi laver bare. Ja. Ja, vi laver så bare sådan noget. Jeg har lavet andet forsøg, også. Jeg er fedt, du skal spise den. Det er min Det pause. er nok noget. Okay, det er lige meget. Okay. Jeg er klar til at se min skills. Det er det. Tredje forsøg. Jeg ved godt noget min Pepsi. Jeg vil gerne have en Pepsi nu. Jamen, det får vi lidt, når vi er færdige med videoen. Godt. Det var han og Pepsi, det er derfor. Det var mit fjerde forsøg. Nå, femte forsøg, hvis jeg lader dem nu, så har jeg standen. Jeg lader dem nu, så vinder nogen af dem. Okay. Sådan def. Det er sådan det. Nej. Så er pan eller Leif. Lad nu tromme et eller andet. Destruction. Jeg vil med at lade den bliver på den her nu. Se her, se min skills. Er klar? Ja, Leif skal køre sin pige fra vores klasse. På grund af, han tabte. Fordi at han tabte med under benet mod mig. Det var sjovt på grund af, at vi gav ikke hånd på det, så jeg ved ikke. Prøv at se, han er sådan en pussy. Han bliver så at give hånd på det. Han er en fucking pussy. Yes. Ja. Så det var vores boldplay-video. Så Tak til mig, men det finder bare en, ja. han er bare ad. Og så, Han er bøsse med en, der hedder Emil. så valgte Blake at smide den op på min hem, så jeg skulle nødt til godt være en stige, der stod lodret op. Ja. For lidt ud af pis. Ja. Det var Yes. rigtigt. De åbnede døren på grund af ham, der han er bøsse. Han Ja. kan godt lide, der er en, der hedder Lukas. Ja, vi Og vores klasse er en, der hedder Dennis. Han er mega sjov. De er så lækre. Og 1, 2, 3, let's go!